Så er vi kommet til Aalborg på vores danske containerturné. Og her i Aalborg har vi over de seneste dage snakket med en masse aalborgensere om vigtigheden af at få en international våbenhandelstraktat på plads. Vi har især snakket rigtig meget, og der er rigtig mange, som har været interesseret i den danske vinkel på den internationale våbenhandel. Og det har selvfølgelig især relateret sig til transport af våben. Det er jo sådan, at vi i Danmark er en af de nationer, som sender og transporterer allerflest våben og sender dem til konfliktområder rundt omkring i verden. Og det er der rigtig mange, som har synes har været interessant, og det synes vi i Amnesty selvfølgelig også. Vi synes faktisk, det er fuldkommen vanvittigt, at vi som en fredelig nation er med til at holde konflikter i gang rundt omkring i verden ved at transportere våben derhen. Og det er noget, vi har fokus på også over de næste kommende måneder, og vi håber, I vil følge med, både i medierne og selvfølgelig også, hvordan vi kommunikerer direkte omkring den problematik, der er i, at Danmark som sagt er en af de shipping-nationer i verden, som sender allerflest våben til konfliktområder.